Du kan også køre den anden vej. Dreje. Du skal dreje. Er der rødt lys? Okay. Så må jeg hellere holde stille. Nu kan man gøre. Du kan også køre den anden vej. Du dreje på rattet. Hvad har du fundet? Har du fundet de andre? Jeg spiller på dem. Pas du på. Den der! Han står en! Vi ses! Du kører ikke for hurtigt, vel? Okay, og godt. Pas på! Pas på! Du skal huske at dreje, jo! Og du kører galt. Så kører du. Hej! Drej! Må man ikke? Nej. Hvor står det? Hvor derhenne. Han bliver bortvist og forslippet sin adgang. Nej, hvad? Jo, rigtigt. Hvad har du lavet? Hvad er der sket? Så jeg kommer over med over i den her. Den er god. Den kører hurtigt. Det er en lille racerbil. Husk at dreje. Nej. Han røg kortet. Så kan han til at køre. Husk at trykke. Tryk på knappen. Og drej på rattet. Så det ikke kører galt. Sker der nu? Det er nu. Drej, den der! Kør! Nej, den anden vej! Au! Hun skal. Au! Det kan ikke være slemt. Den er god. Skal du dreje meget? Og den anden vej. Hej. Hey, du skal lige slippe speederen, du. Værsgo. Så skal jeg